Jeg faldt over året inden. Du faldt ude på badeværelset? Nej, ude på gaden. Ude på gaden? Ja. Kom der en ambulance? Nej. Nej. Så slemt var det ikke. Hvad skete der så? Jeg faldt i det lande. Nå, du bandede vel ikke, gjorde du? Jo, det gjorde jeg garanteret. Hvad sagde du så? Fanden i helvede. Det gjorde du da ikke. Jo. Du bandede. Var det fordi, det gjorde så ondt? Hvad var det, du sagde igen? Og jeg var også... Svimmel? Det er et svimmel. Sådan, så sidder du bedre. Og så bandede du, da du faldt, sagde du. Ja. Hvad var det, du sagde igen? Fanden i helvede. Det er da ikke flot sprog, er det? Men det var du ligeglad med? Ja, fordi det gjorde skide ondt. Det gjorde skide ondt? Ja. Det var da ikke så godt. Vel? Men er det okay nu? Eller gør det stadigvæk ondt? Nej, det gør stadigvæk ondt. Nå. Det var da ikke så godt. Så skal du måske på hospitalet? Nej. Nej. For der er ikke noget brækket, vel? Nej, der er intet brækket. Du har bare fået et stort blåt mærke, ikke? Jo. Men du får jo også hurtigt blå mærker, gør du ikke? Jo, det får jeg nemlig meget hurtigt. Og det gør jeg også. Hvad siger det gør jeg også. Jeg får også blå mærker. Gør du det? Hurtigt. Det må være, fordi vi har det der flotte blod. Ja, det må være det. Det kongelige, ikke? Jo. Blå blod er det, ikke? For vi er jo meget specielle, er vi ikke? Dig og mig. Er vi specielle? Nej. Jeg kan ikke forstå, at min mor banner, som du gør. Det er da noget værre noget, er det ikke? Eller har man lov til det? Har man lov til at bande? Ah, en gang imellem må man godt, må man ikke? Det er den flotte ring der, du har. Hvem har du fået den af? Den har jeg købt af mig selv. Du har købt den selv? Okay, hvor købte du den henne? Hen på gaden? Har du penge nok til den? Ja. Nå, er det fordi du er rig? Nej, jeg er bare nærig. Nå, du er nærig. Det er da også næsten at være rig, er det ikke? Jo. Kender vi nogen andre, der er nære i? Er John ikke nære i? Nej, han er bare... Forsigtig. Han kan godt lide at spare sine penge, ikke? Jo, det kan han godt. Og putte dem i baglommen, så vi andre ikke kan få fat på dem. Ikke? Er det ikke det? Det er der nære i, er det ikke? Nej, man skal passe på. Man skal passe på. At man ikke bruger dem. Ja, for man skal have sparet lidt, ikke? Har du sparet mange penge? Eller bruger du dem alle sammen? Det ved du ikke. Hvad var det så, din ældste datter hed?
Hvad hedder... Ulla. Nemlig. Og hvad hedder nummer to? Gitte. Nemlig. Og hvad hedder den mindste? Hende, du fik med Kai. Hende. Nej, det H. Det begynder med H. Hanne. Hanne. Hanne, ikke? Så du har tre piger. Ja. Tre dejlige piger. Er de ikke dejlige? Er de umulige? Hvad synes du om dine døtre? Er de søde, eller hvad? De er rigtig... Dine døtre er rigtig ægle, er de? Det er de da ikke. Ulla er sød, er hun ikke? Er Ulla ikke sød? Hvorfor? Ulla er da sød, er hun ikke? Det er hun da. Vi er alle sammen søde, er vi ikke? Synes du ikke? Og så sidder du der på bagdelen, hva'? Hvad er det, du kalder din bagdel? Røv. Det er da ikke særlig pænt at sige, røv er det. Men det må du godt. Ja. Så skal vi ned og se ham, der kommer og spiller klaver snart. Skal vi ikke? Så kan det være, at du får lov til at prøve at spille klaver. Tror du, du kan huske det? Nej. Det kan du ikke mere. Fordi dine fingre er ikke så gode mere. Nej. Men i gamle dage, der kunne du spille klaver, kunne du ikke? Jo. Og du kunne også spille harmonika. Kan du huske det? Ja. Det kan jeg godt huske, du kunne. Så vi kommer fra en... Jeg ved ikke, hvad ordet er. Vi kommer fra et hjem med klaver. Er det ikke sådan, de siger? Flyvel. Flyvel? Åh, det er jo endnu flottere, hva'? Det er da fint.